godt. Så må jeg høre, nogen af jer, der ved, hvad det er? Ja? Ja? Mikrofon. Ja? Ja. Så man kan sige på dansk, så klapper jeg altså en fest, man fejrer for at fejre mørket, og vinteren er kommet. Og så fejrer man en rigtig god mad, og man fejrer det med hygge, og med historie til børnene, og så fejrer man det med noget af det, og det er det her, det er her. Den I sidder under, har nogen, der ved, hvad det er? Kursi. Og ved I, hvad det er, kursi? Kursi er noget, man havde i gamle dage i Iran for at skulle holde sig varm. Og så kunne man sidde under den, og så var der en lille varmelampe ind under den, man kunne sidde, og så fik man det rigtig, rigtig varmt, og så sad man der og hyggede sig under kursi. Og traditionen i Iran også er, at så sidder man og læser nogle historier for børnene. Og i dag der vil jeg læse en historie, som jeg ved ikke, om der er nogen, der kender den. Khale Pirzan. Er der nogen af jer, der kender den historie? Khale Pirzan. Ja. Og fordi der er mange blandede børn, så vil jeg læse den på lidt iransk og lidt dansk. Er I klar? یکی بود یکی نبود زیر گنبد کبود یه خاله پیرزنه بود. Der var engang en gammel kone, som blev kaldt for Khale Pirzan. Hun boede i et lille bitte hus på størrelse med en tændstikæske. Og en aften, hvor det var blæsevejr og rigtig koldt, og det regnede udenfor, så hørte hun pludselig en lyd. Takka, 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 tak. Den gamle kone, så siger hun så, Kia, dar mizane, dar valangar mizane. Hun går hen og åbner døren, og så ser hun, der sidder en lille kat derude. Katten siger, kære gamle kone, vil du ikke være sød og lukke mig ind? Det er koldt, og det regner, og jeg er sulten.